Er der nogle søde børn her? Nej. I stuen. Er det dig, der er Mille? Hvorfor er du helt ked af det? Det er julemanden. Er du slet ikke lyst til at få besøg af julemanden? Skal jeg gå igen? Skal julemanden gå igen? Jeg har nogle gaver med til nogle søde børn. Jeg ved simpelthen ikke. Nej, det var vist ikke et sødt barn. Er der nogen, der hedder Magnus? Nej, det var mig. Kan du måske rejse dig op? Dit dovne svin. Hvad er det? Og hvad har vi her? Det er mormor. Er det den rigtige? Til Mille. Nej. Er det dig, der er Mille? Det var det her. Ej, for nu er julemanden. Nej. Det er mormor. Men har vi flere pakker? Er der nogen, der hedder Mikkel? Der er så skud. Det var heldigt. Og så har jeg hørt, at Mille er stoppet med at bruge sutter. Så har jeg en pakke til dig. Værsgo, så tager jeg dem med ud til rensdyrene. Rensdyrene er sutter. Værsgo. Okay? Kan I så have en dejlig, glædelig jul? Så siger vi Jo, farvel. tak. Jeg bliver nødt til at skynde mig videre. Ja, farvel julemand. Farvel til Kan jul. du have en god aften? I lige måde. Ja, du skal langt omkring. Jeg skal langt omkring, jeg har travlt. Vi ses. Glædelig jul. Jo, tak. Farvel. Har du skidt i bukser? Synes du? Gjorde det? Nå. Det kan være, han har været lidt forkølet. Må jeg fik 2 pakker? Ej, hvad for en skal du bare stå på?